Og når der er godt gang i produktionen af de små Lego-mænd her bag mig, så smitter det af på hele lokalområdet i og omkring Billund. For når det går godt for Lego, så går det også godt for Billund. En Lego-medarbejder i frisørstolen er ikke et sjældent syn her hos frisør Cotta Lot i Billund. De godt 3300 Lego-ansatte og det store hovedkontor sætter sit præg på den lille sydjyske by. Og dagens superregnskab er noget, der kan få enhver Billund-borger op af frisørstolen. Vi synes jo alle sammen, det er fantastisk, når det er sådan, at det går godt. Og altså fra nogle år siden var det jo noget helt andet, og så er det lige pludselig at vente så meget. Det er jo bare flot. Og ikke så langt derfra, der hvor de små Lego-mænd bliver til, er der ikke meget tvivl om, at endnu et godt regnskab smitter af på lokalområdet. Billund by har da nok nemmere ved at sælge deres hus, og folk flytter til. Førhen der flygtede folk, fordi Lego havde jo ikke arbejdet alligevel, vel, fordi man fyrede de folk dengang. Og der tror jeg på, at folk begynder at flytte til byen igen. En stor del af æren skal tillægges den administrerende direktør Jørgen Vig Knudstorp, der har formået at vende rekordunderskud til rekordoverskud. En ære, han dog nødigt tager på sig. Det er ikke mig, der sidder og opfinder spændende produkter og marketingkampagner. Det er virkelig en organisation, der selv kan sætte sin egen dagsorden og løbe fra konkurrenterne. Men de mirakler, Jørgen Vig Knudstorp har udrettet i sine godt 6 år i spidsen for Lego, er ikke gået ubemærket hen hos hans medarbejdere. Ja, jeg vil nok sige, at han har nok den, der har reddet Lego. Og jeg vil da håbe, at han bliver ved med at være her, fordi så længe han har været, så er det jo gået godt. Så det håber jeg, at han bliver ved med. Eller hos lokalbefolkningen. Han må have gjort et eller andet, så han virkelig har fået sat Lego i gang igen. Nogle gange så kan et lederskift også betyde en naturlig optimisme. Og i hvert fald så har han jo formået at få regnskabet vendt. Spørgsmålet er så, om direktøren kan fortsætte succesen. Det er der faktisk mange, der siger, at administrerende direktør gør det maksimalt bedst de første 3 eller 7 år. Og nu er jeg så færdig med mit 7. år. Det håber jeg ikke bliver tilfældet, men jeg tror også, at man skal ture, når man er meget succesfuld som virksomhed eller som person, og lave nogle sats, tage nogle risici, lade nogle ting gå galt.